naturen. Jeg er omgivet af det. Fucking meget natur. Jeg har måske optaget et eller andet til YouTube-kanalen, og det gør jeg nok også, den her. Jeg har nok optaget noget at spille, hvis det var for en ting. Men der har jeg jo en eller anden taske, fordi at det åbenbart i den her, det er en AU. Og der skal jeg ikke, der skal jeg ikke gøre, hvad man normalt skal i en skole. Så derfor havde jeg åbenbart taget en minitaske. Og min nøgle lå ikke i. Så jeg skal vente til min mor kommer hjem. Det er den nedtur. Så jeg har derfor i dag 4 ting, jeg kan lave. Jeg kan lave, måske også nogle af jer, kan lave uden elektricitet. Ja, lad os gå i gang. Den første ting, jeg kan lave, er gynge. Hvis ikke det var for en lille ting. Jeg kan ikke komme på den. Jeg er fucking lille, okay? Dum mig ikke. Vi går til ting nummer 2. Lige nu. Den anden ting er, man kan det man kan med de fleste træer. Klatre. Men jeg er bare ikke så god til at klatre. Jeg skal måske prøve at klatre. Fuck. Hvis jeg falder ned den vej, så bliver jeg sgu lidt rigt. Og hvis jeg falder ned der, så... Men ja. Jeg er højt over jorden. Det er jeg faktisk ikke. Det skulle lige meget, hvilken vej jeg falder ned. Ja. Men træet er ikke selv ikke det højeste. Jeg ved ikke, om I så det. Der er ret meget sol. Så til ting nummer 3. Og det var som sagt 4 ting. Ting nummer 3. Nu. Trampolin! Wow! Men ja, det var den 3. ting. Okay. Vi skal til ting nummer 4. Så herinde i den bygning, jeg skulle ind i. Det er ikke mit hus. Det er noget andet. Jeg klipper til jer er kommet ind. Kyllinger! Nå, fuck! De skal sgu ikke ud herfra. Men ja. Og jeg klipper. Men det var alle mine 4 ting, jeg kan lave. Forhåbentlig hos nogle af jer. Hvis I også i det sådan et tilfælde. Og I ikke har nogen dørnøgle. Eller jo, ja, de har, men har glemt den indenfor. Så ja, det var det. Det var bare faktisk det. Hvis det var, I kunne det. Men så skal jeg sgu vente. Jeg ved ikke, hvor lang tid på, at mine forældre kommer hjem. Vi ses. Så er jeg tilbage til posten. Den hedder posten. Jeg har bare navngivet den der. Jeg glemte at sige en ting, før det var, at jeg klippede. Husk at like, fordi det gør jeg bare, at jeg vil optage noget mere. Og subscribe. Det er også godt. Og skriv en kommentar. Det vil være dejligt. Og faktisk super. Fordi jeg er faktisk ret langt nede. Der er ikke så mange subscribers. Så ja, det var faktisk hvad jeg ville sige. Og fortsat god mandag. Eller ja. Fortsat god dag. Mandag. Noget. Fortsat god sommerdag. Okay, hej.